Den rigeste udrens, jeg nogensinde har lavet. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Den er 40 år. 41 år. Jeg er bagefter. Jeg har fundet de her puder her, og det er sådan set dem, jeg snakkede om. Det er filtpuder. Jeg vil prøve at se, om jeg kan putte dem ind under GoPro, sådan så det kommer til at ligge mellem holderen og GoPro-kameraet. Fordi jeg slår sig lidt med den lyd her lige i øjeblikket. Og jeg synes, det er mega træls at redigere GoPro-lyden, når man ser på filen. Når man ser på filen på den her, så er den faktisk ret meget lige til. Der, hvor der snakkes, det speaker helt vildt. Det kan bare være, at jeg skal bruge den her som guideline og så sige, det er det. Der er en chance mere, hvor jeg tænker, jeg også kan prøve at redigere den, så jeg ikke lyder som mand, der har hovedet i en spand, og jeg ikke lyder som ditten, og jeg ikke lyder som datten, som I alle sammen brugte over. Jeg prøver at lytte til alle sammen på én gang, men jeg er ved at være ikke fyldt op, men det irriterer mig bare, at jeg ikke kan få lyden til at være god, at jeg ikke kan få mikrofonen til at lide min stemme. Jamen, det irriterer mig sgu lidt alt sammen. Det gør jeg sgu. Og jeg vil et eller andet sted gerne levere. Måske skulle jeg aldrig begynde at pille ved den lyd og bare acceptere det, jeg havde, og så være ligeglad med det der. Men nu lader jeg mærke til, at Christian Drastrup, han havde kraftede med en lækker stemme. Undskyld mit sprog, men det havde han. Hans, da han brugte sin mikrofon, den var bare dejlig, og den gengiver hans stemme utrolig godt. Det gør den bare ikke for mig. Og det vil sige så, at mikrofoner, altså ikke bare på grund af det her, men det er ikke løgn. Jeg har så fået det konstateret derimod. Det er ikke løgn, når folk siger, at mikrofoner kan... Hvis du ser en YouTuber, der har en smadret lækker stemme, sprød stemme, et eller andet, på grund af en eller anden mikrofon, så er det ikke sikkert, at det er den mikrofon, du skal købe, hvis du skal til at lave YouTube. Fordi den behager ikke nødvendigvis din stemme. Og det er nok det, jeg har fundet ud af her, med den her. Den kan ikke lide min stemme. Den der kan heller ikke lide mig. Jeg kan heller ikke lide den, så det gør ikke så meget. Den larmer hele tiden, når jeg bare kører en lille smule på en hvid streg. Så siger jeg bare bip bip. Så skal jeg lave bip bip. Jeg er mega træt af det. Hvad gør jeg nu ved den? Jeg havde den lige før, ikke? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde ved den. Den der hvide dims med de fire cirkler, som jeg skulle putte på jer. Jeg aner ikke, hvad jeg gjorde ved den. Jeg er på vej ud efter første skolebarn. Det er der, vi er lige nu. Jeg arbejder lige på lyden. Jeg overvejer også, som jeg sagde. Nu har jeg prøvet to videoer og lade den bare køre. Uden at jeg redigerer lyden. Uden at jeg påvirker lyden ud over at skrue op. Og det er det. Og så sætter jeg en limiter på, som gør, at den ikke går højere end det niveau, jeg vil have. Så det, der går op, det bliver lige... presset lidt ned. Og det er det. Det er alt, hvad jeg gør ved den. Jeg har også overvejet at smide en dialog på den. Jeg har også overvejet at købe det fulde program. Sådan så alt det, der hedder background noise og alt muligt andet i den der, kan fjernes fuldstændig. Det er i hvert fald, hvad jeg har set i forhold til, hvis jeg køber det fulde DaVinci Resolve. Især med de nye opdateringer, de har lavet. Jeg var fuldstændig målløs. Jeg har ikke valgt at gøre det nu, fordi jeg har hele tiden kørt på gratis program. Og jeg synes, det gratis program i sig selv kan utrolig meget. Men jeg kan godt se, hvis vi skal derhen af for at få fjernet alt den baggrundslyd og baggrundsstøj, der er i den der mikrofon, så ja, så skal jeg lige have fundet en løsning på den her. Jeg er på vej ud for at hente mit første skolebørn, og så tror jeg bare, vi ses efter skolebørnene, de er blevet hentet og afleveret, og så må vi se, hvad tingene har at byde på i dag. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om Überfyrsten finder på noget ekstraordinært eller et eller andet den stil. Eller om jeg endelig får mig nosset sammen til at køre over med den her bus, og så siger, prøv at høre, det her, det gider jeg ikke køre rundt i. Jamen, det skal nu. Ja, så sætter du dig ud, og hvad for en var du skulle køre i, sagde du? Og så kan jeg tage hans i stedet for. Ses, Røvler! Så har jeg kørt skolebørn i skole, og jeg har hentet skolebørn hjemmefra. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg siger det, fordi det kommer nok ikke bag på jer, men jeg tænker bare, det er en god idé at have en handling. Have en idé om, hvad handlingen er. Hvor er vi henne? Er han midt på dagen? Nej, der er jeg. Men jeg kan love jer for, at der har været nogle fede muligheder for fotos her til morgen, og det ærger mig grusomt, fordi der er lige en snært af tåge, der hænger mellem træerne, og der er sindssygt flot sol, der bare... vælter ud fra sol, der vælter ned fra oven, for helvede, ikke ud fra. Nej, ja. Så har vi stor fed skrumland travler, der kommer lige her og lige her og lige her og der travler. Og der er hverken blinklys eller noget som helst, der er tændt eller aktivt eller noget som helst overhovedet. Altså, havde det der været midt om natten, så havde jeg sagt småka. Men jeg tænker lidt, jeg kører over på værkstedet for at se, om jeg kan finde Bossmand. Og så vil jeg høre, om han har en... du har heller ikke en sidespejl.
Hvad fanden er det for en traktor, den der? Den er pisse ulovlig. Du skal have et rotorblink på. Du skal have tændt dine lygter, og du skal have sidespejl på. Det skal man sgu. Nå, okay, så du har en løs forbindelse, eller hvad sker der? Nu kom lyset på. Er det fordi, kan du høre mig, eller kan du se mig, eller hvad fanden går det ud på? Kommer du så rotorblink ud af det? Spejl, sådan der. Så er tingene, som de skal være i den her trav der. Ja, fanden er der galt med dig, mand. Mesterhakken. Men jeg regner med, at jeg kører over til bossmand, og så fortæller ham lidt om, hvad der er galt her. Og her til morgen, der røg en bladfjeder. Så det er så lige... Bang! Jeg vidste godt, hvad det var, da jeg hørte lyden. Ja, det ved jeg ikke. Altså, grusvejen, jeg kom ind på, var ret ujævn. Så hvad forventer man? Det ved jeg ikke. Jeg har ingen spejl på, mand. Så kom der et eller andet der. Hvad er det? Det er Jytte. 180, 195. Farsø! Hold nu kæft, mand. Klokken 9 skal hun hente, det er om gym. Hvor lang tid tager hun at køre derovre? Det er typisk, når jeg har en idé, så skal den nok blive spoleret, så skal den nok blive smadret. Enten til eller Überfürsten. Det er simpelthen utroligt. Jeg gider kraftedeme ikke at få idéer længere, mand. Det er slut, mand. Hvor lang tid tager han at køre over? Ja, ved du, jeg er derovre 41 lige nu. Okay. Så hvis jeg ikke tager helt fejl, så har jeg lige 20 minutter til at gå over og besøge værkstedet. Det tror jeg gør. Den bil bagved mig, den kører godt nok stærkt. Der. Den er imellem travlt, og den er sindssygt den travlt. Der er reparationsseddel min bare løgpurs, mand. Gider ikke sådan noget pæst der, mand. De skal bare... Ja, det er også rigtigt. Selvfølgelig skal de have en reparation. Så. Vi går over og fikser sådan en til dem, så de har det at kigge på. Så skal jeg se, om jeg kan huske det hele. Fordi der er vinduet. Nu er der en bladfjeder. Der er tre bip på motoren. Der er... Eller... tre bip på AdBlue'en. Og så er der seks bip på AdBlue'en. Og så er der en motorfejl. Og der er en kobling. Jeg gider ikke koblingen mere. Jeg er simpelthen ved at være frustreret over, at jeg har koblingen i mit køretøj. Og især når jeg begynder at få så ondt i knæet, så irriterer det mig faktisk rigtig meget. Så det er ikke særlig fedt. Jeg har ikke fået sat de der demidutter på endnu, fordi jeg ikke rigtig holder stille til at kan gøre det. Jeg har ikke fået sat de der demidutter på til at gøre det. Og det vil sige, at vi kører selvfølgelig ikke over tanker i dag. Det er også noget lort. Men igen, hvis han har en reservebus til mig derovre, vil det være rart nok et eller andet sted, jo. Og min er bare møgbeskidt udenpå. Den kunne godt trænge til en vasker, det er ingen tvivl om. Den kunne trænge til mange ting, det kunne. Den kunne også trænge til at blive skiftet ud alt imellem pladerne. Altså nogen pladerne, ikke? Det var der en, der gang sagde til mig, at jeg går i min privatvogn. Altså Brian, det eneste, du skal have skiftet ud her, det er bare alt imellem nummerpladerne. Det troede jeg personligt. Så jeg smadrer. Nej, det gør jeg ikke. Men jeg blev lidt ked af, da han sagde det. Jeg synes, den kørte meget godt, jo. Den var ganske fin automobil. Automobilbus. Der er lige en ting mere. Angående lyd, ikke også? Det der med at have den her koblet på her, det giver bare ekstra arbejde. Det er ikke noget, jeg nyder. Det vil jeg bare lige pointere. Fordi det der, det er meget nemmere. Start skidtet, sikre sig, at mikrofonen er sat til, kør. Det her, det gør jeg i håb om, at jeg kunne få bedre lyd. Det vil jeg bare lige pointere overfor jer. Og det er en ekstra arbejdsproces, der er fuldstændig overflødig, når det der faktisk fungerer fint nok. I gåsøjne. Men jeg er nødt til at... jeg kunne godt tænke mig det fulde program. Det kunne jeg altså godt tænke mig. Fordi så kunne jeg fjerne alt det, der hedder ambient noise og background. Så det er sådan set kun min stemme, der burde være i optagelserne på det der GoPro der. Det kunne være lidt blæret. Så er spørgsmålet så, om I så stadigvæk synes, selvom det er selv til GoPro, og jeg så bare renser lyden. Brian, det lyder stadigvæk som det der hoved ind i spanden her. Jamen for fanden mennesker, det er bare min stemme så for helvede. Tag os sammen. Vi ses senere, når jeg engang lige får hentet den kunde, eller har fået hentet den kunde. Lige nu, der skal jeg bare over på værkstedet og have krasset den der, de ting ned på en seddel, som... For det er sikkert ikke kun én, det er sikkert to. Jeg har sikkert to, fordi de sender sjældent store køretøj som mig over efter en ikke-vandet rullator, eller en rullator over ved. Sender mig sjældent over efter en rullator, som... Altså alene vandet rullator, ikke? Forstår man på den måde. Hvis de nu sender mig over efter en kørestol alene, det kunne jeg forstå. Men det plejer aldrig at være rullator, jeg får lov til at hente. Og hun har en egenbetaling på 195 kroner, hvorfor... Har hun det? Det var da fuldstændig vortervilligt, mand. Jeg sad lige og tænkte på, hvis bossmand er derovre, eller Überfürst er derovre, om de så overhovedet har. Så er det tid, de ikke er derovre. Det er typisk, når jeg kommer derovre. Jeg synes også, det er typisk, når jeg endelig kommer derovre, så har de ikke en ekstra bus. Men de har ekstra bus på andre tidspunkter, når jeg ikke har brug for den og sådan noget. Det er hårdt at være mig. Kan I ikke høre det? It is hard to be a nisse, man. Ja, det går med dig. Godt. Vi ses senere. Drenge og piger, vi er kommet over i en anden køretøj. Jeg har ikke taget brug af den der mikrofon der.
Vi har fået 17'eren, reservebus, så skal vi jo køre lidt rundt i den. Men jeg skulle lige ned og se, om jeg havde alle bespændinger. Det tror jeg, jeg har. Jeg har i hvert fald til én stol. Det er ikke nok til to stole, hvis det er, at de vil have, at jeg skal køre med to, men det gider jeg ikke. Jeg kan ikke lide at køre med to. Det har du ikke nogen berettigelse til at sige, Brie. Nej, egentlig er jeg ligeglad. Nå, vi har den der kunde, der vi skal over hente, og den tror jeg er ved at ikke løbe stramt på, men det er i hvert fald ved at være. Så jeg tuller derover af, og så har jeg fået sat de her bløde puder på, i håb om, at det kan også ændre lidt på det. Lad os give det et forsøg. Så håber jeg lidt, at de bliver siddende også. Så har du selvfølgelig den der dumme hvide ting der. Det kan godt være, at vi lige skulle finde kniv og skære den af. Det, vi kigger på, og jeg skal så også over og have tanke. Holy crap, det må jeg gøre op. Det må jeg gøre op ved den dyre. Det bliver jeg sgu nødt til at gøre op ved den dyre. Og så er den der kørt. Nej, jeg skal lige have fat den der, fordi der var informationerne om... Hvor godt vi var med. Det ville da være mærkeligt at gøre det, når jeg ikke bedte om det. 4 minutter, og jeg skal aflevere, jeg skal hente 10 minutter over derop. Så det siger 4 minutter lige nu. Nå, okay. Vi starter lige igen. Sådan der. Bossman, han var der ikke selv, så er det lidt svært at sige til ham, men jeg gerne vil have et andet køretøj. Men der er ingen fejl at slå ud på den her, det er sådan rimelig sej. Der er ingen bibelippen, som når man starter min egen op. Men koblingen kan mærke, den er en squeeze hård her i. Eller også sådan lidt sej, sidder lidt fast. Jeg ved det ikke. Så skal vi lige se. De siger også, at det her det flyder dæk bagpå. Ja, jeg lægger op på 80 endnu. Det plejer at være omkring 80, der kan du mærke det. Jeg synes ikke, det er så slemt som i min egen. Det var da mystisk. Den skal bare have noget mere luft. Det er simpelthen bare det. Vi ses senere! Yes, så er jeg faktisk i Viborg. Kunden skulle til Viborg. Hvem vidste det? Fra Farsø til Viborg. Ja, der kan man bare se. Så er det Überfyrsten. Han er så flink at prøve at ringe, og så siger, har du bespændinger nok? Så tænker jeg, det var da træls at blive ringet og spurgt om det. Nej, det er jo egentlig fint nok at blive spurgt om det. Problemet er bare det, at hvis jeg så ikke havde bespændinger nok, hvad gør vi så? Hvad gør vi så, hvis vi ikke har bespændinger nok? Så er skaden jo ligesom sket. Men det var en rollator, en kvinde, som skulle herned. Eller ja, ned må det vel være. Og det er fint nok. Fordi nu trykker jeg lige turen igennem her. Det, der så irriterer mig, det er, hvordan og hvorledes resten af min dag den kommer til at forløbe i forhold til det her forbistret. Lige nu der er jeg træt af alting. Fordi inden det gik, som det plejer. Jeg vil være over med mit køretøj. Fjederen springer i morgen, så det var jo ikke lige planen. Planen var jo heller ikke, at jeg skulle sidde hernede i Viborg. Jeg skulle sidde derhjemme og redigere. Men det kommer jeg jo så kraftedeme ikke til. Jeg bliver så irriteret og frustreret over ting, når ting ikke går efter mit hoved, efter min tanke, efter det jeg vil. Når jeg har planlagt noget, så er det fandme sådan, det skal være. Så skal det ikke lave alt muligt om. Og når værstis kone, mand. Godt. Vi holder nede i Viborg. Jeg har fået sat kunden af, og kunden var enormt glad for min kørsel, faktisk. Det var jeg da lidt taknemmelig over at høre. Og så sagde hun, at det kunne hun mærke i ryggen. Så sagde jeg, men det kunne jo også bare være, fordi hun sagde nemlig, at der var gode dage, der var dårlige dage. Så sagde jeg, men det kan jo også bare være, det er en af de gode dage for din ryg. Så sagde hun, det er det absolut. Godt nok er det en god dag, men jeg kan absolut mærke forskel på kørsel, når den er dunk op i ryggen eller ej. Selv på en god dag, så lige så vel som på en dårlig dag, kan jeg mærke det. Nå, okay. Jamen, så tog jeg jo pænt imod min ros og sagde tusind tak for det, fordi det var da sødt af hende. Jeg er nu på vej hjem. Jeg har fået ud 10.45, der skulle jeg gerne holde derhjemme til 10.00 til 11.31. Så lige nu, der vil jeg bare gerne hjem over. Og der er gode med grønne lys. De har jo bare arbejdet op længere op ad vejen, og den er stadigvæk ikke åben. Jeg sidder lige inde i mit hoved. Hvordan kan jeg komme rundt om den? Der er vel kun én vej. Det er ude på Viborgvej, og der er jeg jo sådan set. Så bare fortsætte opad til rundkørslen, og så Hobrovej. Jamen, jeg er på vej hjemme. Vi ses senere, når der skal hentes 12 børn. Jeg kan kun lige nå at komme hjem og klistre røven i sædet, overføre data, så er der sted igen. Så når det irriterer mig, jeg vil gerne have lov at redigere, jeg vil gerne have lov at blive færdig med lortet, sådan så jeg ikke skal sidde her og være bagefter. Så nu ved jeg allerede, hvad min aften den kommer til at gå med, hvor jeg havde måske nogle andre planer, ikke også? Så kan jeg så skifte de planer fuldstændig, fordi jeg er så meget bagefter lige nu. Det bliver så værre, når vi kommer om på den anden side 12. For det er jo trods alt... vent nu lidt, det er onsdag. Der kommer ikke noget onsdag. What? Der kommer ikke noget onsdag. Det er onsdag i dag, drenge og piger. Hvis jeg er heldig, så kommer Überfyrsten heller ikke med mere lort. Fordi lige nu der er bagefter, så vil jeg gerne have samlet op på det forsømte. Det kunne være, det var en god... det er onsdag. Prøv lige at slappe det der, Brian. Jamen, jeg sidder og tror, det er tirsdag eller torsdag. Jeg ved ikke, hvorfor. Woosa! Det går på. Vi ses. Det har jeg sagt 6 gange nu, men vi ses.
Vi ses på et eller andet tidspunkt, og Brian er grældt i helvede, fuck mig. Jeg kan blive så gal over ingenting, man. Hvorfor bliver jeg det? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver så gal over ingenting. Det er nok mine røde hormoner. Ah, der var noget shit, man. Der var fuck shit, shit, fuck shit. Fuck lidt lort, shit, fuck lort, lort, shit, fuck lort, lort, shit, fuck lort, lort, shit, fuck lort, lort, shit. Shit, lort, lort, fuck, fuck, shit. Shit, lort, lort, fuck, fuck, shit. Jeg kan godt høre på lyden en gang imellem. Nu har jeg siddet lige og redigeret. Jeg har fundet spise og luftet hunden og er på vej op efter mine 12 børn. Jeg kan godt høre det. En gang imellem så lyder det lidt som om jeg har hovedet i en spand. Og jeg ved ikke lige hvad der sker, men jeg går ud fra at det er al den her rumklang, støj der er omkring mikrofonen forsøger at analysere eller et eller andet. Eller også så er den her mikrofon bare ikke som den skal være, dermed måske lidt i stykker. Jeg ved det ikke. Det kan også være at jeg skulle prøve den anden mikrofon, for jeg har jo to i et sæt. Men jeg synes jo bare det er træls hvis de ikke virker optimal, og det var meningen, at jeg skulle bruge dem på min hundeveninde jo. Det var det, der var hele essensen i, at jeg købte det sæt, fordi jeg synes, det kunne være så genial med F-Smart på. Hvor vil du hen? Er du hen? Blinker du? Du blinker sgu da ikke engang. Jo, det gør du så godt nok. Det gør du godt nok. Det var meget usynligagtigt, synes jeg. Jeg synes godt nok, det var meget usynligagtigt, den der blinklys der. Skal vi se, at blive færdige der, kammeratske Bosnedski, mand? Få lige 32 gennem byen i en bums, mand. Jeg tror, du skal til at... Ja, nu gør de noget. Det er ikke så godt. Og du bliver bare holdende der. Det er satme utroligt. Hvordan skal nogensinde komme videre derfra. Den ene vil gerne bakke og dreje, og nå, det kan få lastbilen til lov til at gøre nu. Okay. Man skal lade være med blande sig i, hvad de andre lige gør. Nej, jeg synes bare, det ser ud som om den der begyndte at glide ud af. Det var ikke meningen. Jeg skulle gerne blive siddende derinde. Hvis vi nu skærer og klipper lidt i, så finder vi ud af, om den bliver, hvor den skal være. Jeg har ikke siddet og leget lidt med lyden, det er noget værd ævel at fyre af. Men jeg kunne godt høre på et tidspunkt, mens i det jeg sidder og redigerede her på de her knap små 50 minutter, der fik jeg både redigeret, lagt tingene op, leget lidt med hunden og fik noget at spise og luftet dyret og... Men det er alt sammen, det er bare sådan stress og jag. Også lige for at høre, men jeg nåede ikke at komme frem til der, hvor jeg brugte de her puder, så jeg aner ikke, hvordan det lyder. Men den sidste løsning, hvis jeg ikke prøver at se, om jeg kan reparere mig ud af det ved hjælp af redigeringsudstyr og sådan noget. Hvis jeg ikke kan redigere mig ud af det, så er jeg godt nok nødt til at købe noget. Så er jeg nødt til at bruge 4.000, mand. 4.000! Kraft, det er mange penge bare for lyd, der irriterer jer, mig og noget. For det er ikke 4.000, jeg får igen på noget tidspunkt. Det er ikke, hvor I giver og siger, ej, det bliver god lyd, Brian. Du får lige 2.000 af mig. Vel? Det er ikke der, vi er. Vel? Enten så accepterer vi lyden, eller også accepterer vi ikke lyden. Og jeg ved godt, det er den lyd, der er værd der hele tiden. Men jeg tænkte bare, og jeg håbede bare. Og jeg har også nogen, der også bliver lidt irriteret over den lyd, der er omkring. Og jeg ved, med programmet, der burde jeg kunne filtrere det lort fra. Ambient noise og background. Sound eller noise eller hvad det er for noget. Jeg har ikke prøvet en dialog et eller andet. Der er nogle forskellige ting at sige til at gøre noget ved din stemme og gøre noget ved de omgivelser og sådan noget. Men nu må vi lige se. Fordi hvis jeg bruger 4.000, så er det nemlig fordi, så får jeg et keyboard med, og programmet i sig selv koster kun 32 eller sådan noget andet. Så får man keyboard, redigerings-keyboard med også. Og vi ser, om det kan bruges, eller jeg kan finde ud af at bruge det, fordi det er fuld af farver og alverdens ting og sager, og så skal jeg til at lære et nyt outlay eller layout på keyboardet, som ikke er på det keyboard, jeg har i forvejen. Det er jo, der er jeg vant til nogle knapper, og vant til at redigere hurtigt på den måde, så skal jeg lige pludselig til at lære et nyt keyboard at kende. Men det kan jo så være, at det, når man så endelig har lært det at kende, at det så speeder processen så meget op, at det er åndssvagt. Jeg er på vej efter min 12 barn, der er et enkelt lidt, og det er jo sådan set det for nu. Og så håber jeg, at jeg får fred resten af onsdagen ind til mine 15 børn. Og så kan jeg nemlig få redigeret det, der er, og få styr på det, og så kan jeg sidde og lege lidt med lyden, fordi det tænker jeg, vil gøre i dag. Tænker jeg, vil lege lidt med lyden i dag, så må jeg se, hvad jeg kan gøre. Fordi nu har jeg haft to uden, hvor jeg overhovedet har pillet ved lyden, og der siger I stadigvæk nogle ting og sager. Jeg tror bare ikke, den mikrofon hernede, min stemme behager ikke den her mikrofon, det tror jeg ikke. Jeg tror, det er sådan et eller andet stil. Men hvis det er tilfældet, jeg kunne jo selvfølgelig også prøve med en lavalier mic. Fordi den kan du koble til også, jo. Den kan du sætte i den her dims her. Og så har vi lige lidt ekstra baggrundsstøj hernede bagved. Det er også bare super godt. Vi snakkes, vi ses. Jeg vender tilbage, når jeg afleverer det. Burn. Jeg har kørt
12 barnen, og jeg har ikke min mikrofon tændt, fordi det tager altså lige lidt ekstra tid. Og lige nu der er jeg ikke så langt hjem, og jeg skal skynde mig, fordi jeg kan se, at Überfyrsten han har fået en hjernestupid blødning, mand. For helvede Überfyrsten, mand. Hvis du ser det her, så fuck dig, mand. Der er så, jeg kan godt lide dig som ven, men ikke som Überfyrst. Overhovedet ikke. Jeg skal hente lille pige på jul over i Suldrup. Jeg skal så hente nogle børn over i Arden. Jeg skal så også lige på Skørping skole og hente nogen, og så skal jeg kunne jøme tilbage på mit eget vognløb. Så faktisk, så snart jeg har været hjemme, så er der ikke, så kommer jeg ikke hjem igen, før klokken den er 4. Og mig, som helst lige sad og glædte mig før, til at jeg havde hele dagen til at redigere i. Tak for lort, Überfyrst. Tak for lort. For helvede. Du kører godt nok 80, det ved jeg godt, det. Lastbilen bagved mig, han kører stærkere end mig, mand. Han kører stærkere end dig. Og du kører så under 80 nu. Nu kører du under 80. Så går du kraftigt tage dig lidt sammen, når det smager, mand. Og jeg vil meget gerne udnytte den mulighed, jeg har for ligesom at komme hjem og få redigeret lidt, ikke også? Hvad fanden? Et sæde 12-30? Nå, jeg skal så åbenbart overhovedet ikke hjem og gøre noget som helst overhovedet. Fuck lort, mand. Ej, det er sådan noget, der irriterer mig bare. Ja, der ryger det bare lige en sikring eller 47 ind i skabet. Og BAM! Hvorfor kan jeg ikke have lov til at få min dag, som jeg gerne vil have den? Hvorfor skal I alle sammen fuck den op med jeres latterlige lort, mand? Überfyrsten starter med lort, og så kommer de og laver lort. Hvad fanden er det for lort, mand? Ah! Lort. Og jeg kan først hente hende om en halv time, mand. Jeg kan ikke skide på en halv time derhjemme. Jeg kunne have fået mere ud af det, hvis... Og så skal jeg sikkert have en med over fra Haverslev af. Eller med over fra Fysen af til Haverslev. Så i princippet, jeg kommer ikke til at holde stille, før jeg er hjemme igen i aften. Og det der med at bare sidde og glo i 20 minutter. Du kan ikke få en skid ud af 20 minutter. Jeg kan ikke komme frem og tilbage på 20 minutter. Jeg kan ikke nå som helst på 20 minutter! For helvede! Fuck, jeg er irriteret over den lige nu. Überfyrst, det er din skyld det hele! Og så ind til resten af lortet, mand. Og så den her fucking snegl på vejen. Et tegn på regn på. Ej, det er også synd for de der erhvervspiger der. Undskyld erhvervspiger, jeg går sådan efter jeres fag lige i øjeblikket, men altså... Det er bare et rigtig godt ord. Det ligger så godt i munden, ja, det gør det bare. Ja, det er der også andet, der gør. Sådan noget kønøde der. Der er fluff lige i munden, ja. Det er næste måde, jeg kan blive glad og god på igen. Jeg bliver nødt til at køre lidt... Det gør jeg. Jeg bliver nødt til... Det bliver nødt til... For helvede! Jeg kan ikke se jer eller ingenting. Vi ses. Jeg har så siddet i et lille kvarters tid. Det er jeg lidt spændt på at se, om jeg kan nå alt det her, når planer for. Jeg har ikke brugt en køretime nu, og klokken er 1. Og så skulle det nok kunne lade sig gøre. Håber jeg. Vi får se. Og så har jeg været over med en lokal til... Hvad hedder den? Den hedder til Fysen. Yes. Og nu er jeg på vej ud efter pigen på jul. Jeg har så godt nok ikke skiftet vognløb, hvilket han nok gerne vil have. Überfyrst. Og så skulle jeg til Arden bagefter Arden skole, tror jeg det var. Og så var det Arden, nej, så var det Skørping skole efter Arden skole, og så var det tilbage på min egen vognløb og gøre mine egne børn. Hold da. Ja. Spændende. Døren den lyder ikke rigtigt. Men jeg sidder her og laver ingenting og har ikke været hjemme og redigere. Har ikke gjort noget som helst overhovedet. Så nu er jeg på vej den vej. Jeg kører over hen og ind en lille pige på hjul. Det kan også bare være, at jeg har haft det ryddet. Jeg ved det ikke. Det kan, jeg ved ikke om jeg bare er sur og knæven og gammel. Det kan være. Det er nok bare mig. Skal ikke sige det? Vi siger det bare mig. Jeg tænker på i forhold til de udbrud, jeg har haft de sidste 2 dage. Eller i går og i dag. Den lille pime på jul der. Kanon! Jeg skrider. Vi ses. Møgnsling! She said, absolutely nothing, you bastard, you. Så er lille pige på jul kørt, og hun havde en god indsats i dag, så er stor fed vinkelflueben i min kalenderbog, det kan jeg godt sige dig. Hun holdt simpelthen klar op på skolen, da jeg kom derop for at hente. For de sidste gang, jeg kørte med hende, der sagde jeg, prøv at søster, lavkatten hedder altså 20 minutter over. 20 minutter over dog, så skal jeg gerne køre herfra. Hun holdt derop dengang, da klokken var 19:18, dengang jeg kørte ind på gården deroppe, eller skolegården, hvad det nu hedder, ikke? Op, bum, bum, parker, smuk, ind med hende, bang, ind på kæder, bang, afsted igen. Hold op en indsats, mand. Det var fedt. Det var fedt, det der, mand. Så stor, fed,
flueben i min bog, det kan jeg godt sige til hende pigebarnet der. Nu er vi så på vej over for at hente nogen over ved Artenskole, så den vil jeg køre over og finde, og så har jeg jo lidt på fornemmelsen, det er nogen, jeg har kørt før. Det er det, der er fordelen ved Überfyrsten, han ved, hvad vi hver især har kørt før. Og det var væsentligt nemmere at køre noget, man har kørt før, end at køre noget, man overhovedet ikke har kørt før, og så skal prøve noget helt nyt, og det kan godt være, det er nemt nogle gange, men det der med, så skal du have plottet 6 adresser ind, eller sådan et eller andet, det synes jeg ikke er nemt, og det tager noget tid, og folk sidder om bagved og venter, og nogle børn siger, jamen jeg kan godt selv føre dig derhen, og sådan noget. Og det er super fedt, at man så åbner munden og siger sådan noget, synes jeg, for helt andet. Det er noget af det, jeg godt kan lide. Samarbejde. Det er fedt. Det kan jeg godt lide. Jamen, jeg kører til Arden og henter børn, og så ses vi senere. Så har jeg fået kørt den, og så skal jeg over og fat i noget over på Skørping Skole her 14.30. Skal jeg køre et eller andet deroverfra, som jeg ikke ved, hvad er for noget. Men jeg tror, jeg har kørt det en gang før, men jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det er for noget. Så det kører jeg lige over og finder nu her, og så ses vi igen, og det er kørt. Jamen, og så kan jeg så se, at jeg har fået en besked. Jeg kan så se, at jeg har fået en besked fra ham der, vi plejer at have møde med her om onsdag. Jeg er åbenbart glippet, at der var møde i dag, så det var ikke så godt. Det er jo ikke så godt. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre ved det andet, jeg bare har glemt. Jeg har simpelthen svedt det ud, eller også så... Jeg ved sgu ikke lige, hvad fanden er galt, fordi dengang, jeg skrev, så tænkte jeg bare, nej. Men der var noget med, at sidste gang, vi var sammen, der snakkede vi om, at der var 3 gange igen, og vi havde kun 2 uger til at klare det i. Og den ene, hver anden uge, der er min datter oppe i det der skyggebørn, og det vil jeg gerne have, hun passer og vedligeholder. Nå. Jeg har fået en besked fra ham af, og det har jeg så konstateret, det er, der var jeg ikke. Jeg kom ikke til det møde, min datter kom ikke til det møde, vi ved ikke lige, jeg havde åbenbart misforstået dem, fordi dengang de sagde, der var 3, det giver os kun 1 uge til at få indhentet alle dem, som vi har forsømt. Og jeg kan kun om onsdagen, så er det lidt svært at få indhentet. Fordi så går vi halvanden måned ind i den vi går 6 uger ind, ja det er halvanden måned over tid, tror jeg, og det er så der, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op med det. Men jeg er bare over til Skørping Skole, så det gør jeg lige. Eller var det Støvring? Var det Støvring? For satan, så skal jeg ikke til Skørping. Det kunne være så godt, jeg lige holdt det op. Brian, hvorfor er du ikke over... dammit! Skørping. Nej, Skørping. Ja, Skørping Skole. Det der, jeg henter og læser af hver dag. Så den, ja. Minus mig. Godt, der er styr på skidt her. Jeg er snart færdig med det her, så er det tilbage. Derefter igen, mit egen vognløb. Ja, yeah, selvfølgelig. Vi ses senere. Yes. Op. Jeg så dig godt. Yes, der var en cyklist. Og skaldpanden nikker til ham blonde der, som var vi ved at gå ned, mand. Det var bare fedt, vi var ved at gå ned, mand. Men det meste vågen her lige op, og jeg ved med, at nu løb hans blod 7 gange hurtigt rundt i kroppen. Så det er fedt for ham. Lige det der med at mærke, gud, jeg er stadigvæk i live. Jeg er slet ikke død nu. Altså, det er jo fedt nok et eller andet sted, ikke? Det var jo optursagtigt. Og lige få den der, gud, jeg lever endnu. Jeg er på vej op efter mine skolebørn op på Skørping Skole. Fordi jeg har lige så lige kørt 2 unge piger. Faktisk søstre, søskende, hvad hedder det? Søstre. Jeg er søstre, ja. Jeg har lige kørt fra et andet vognløb. Og tidligere, der havde vi 3 søskende. 2 brødre og 1 storesøster. Og normalt så er der 2 brødre og en ekstra... Faktisk så er det helt åndssvagt. Bror og søster. Yes. Så er der bror og bror. Yes. Så er der bror og bror og søster. Yes. Og jeg siger, at den vogn, den er fuld af børn. Søskende børn. Børn, der bor sammen. Det er jo 2 søstre. Den jeg har nu, der er ikke den eneste, der bor sammen. Jeg synes, det er lidt vildt, at man har en rute, hvor der er 3 forskellige adresser, men 7 børn i alt. Jeg siger, det er mig. Det er møg. Det er pænt møg, det der. Det er pænt møg, det der. Jeg kører op og henter børn op i Skørping. Vi ses senere. Okay, god. Hej, hej. Dette er en testkørsel på grusvej med puder. Så har det her køretøj bare så mange andre. Latterlige lortely i forvejen, mand. Den vil jeg gerne lige høre, når vi kommer on the road. Sådan der. Überfyrsten har givet mig en dels masse ekstra buha i dag. Så jeg har ikke fået redigeret ret meget, som i
Hold op, hvad jeg er træt af. Nu kommer jeg så hjem og er mega sulten og har bare lyst til at lave alt muligt mad og bare sidde og spise og finde og slappe af på sofaen. Men det kan jeg ikke, fordi der er nogen, der har taget og frarøvet mig al min tid på arbejdspladsen. Brian, hvad er det, du laver på arbejde? Ja, pointen er jo, jeg skal arbejde, men jeg giver ikke. Det er da meget skægt, det er meget sjovt. Jeg synes, det er meget sjovt. Jeg synes, det er meget skægt. Jeg griner meget af det. Men jeg har samlet skolebørn op og sat skolebørn af, og på vej hjem over nu. Hvad så? Jamen, hvad så hvad? Jamen, der er egentlig ikke så meget at fortælle landet, der holder downtown, der holder en lille fotovogn og tager nogle billeder af folk, der kører for hurtigt. Det er sådan set det. Jeg vil se, om jeg kan finde noget at spise. Jeg aner ikke, hvad skal jeg spise. I går det fire. Pølser. Chili cheddar pølser med pomfrit. Sådan nogle flade peberpomfritter med... Og det smager faktisk godt. Det smager faktisk lidt lækkert. Men det kan du ikke leve af endnu. Jo, det kan jeg faktisk godt. Det gør jeg faktisk godt. Tro mig eller hvad, men det kan jeg faktisk godt. Cabrionissauce. Det var længe siden, jeg havde fået det. Er du vortavittig, end det skulle have gevæsen. Det var fedt. Det var lækkert. Jeg skal lige sige, at jeg ansætter fast om den her. Det gør han så ubart, ikke? Det går så fint for den landebundemus. Vi ses i morgen. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og hold den flyvende lige til dig, hvor vi ses igen. Morgen så længe! Woohoo! Det er altså onsdag, så det er ikke nu. Det er ikke nu, I har weekend. I kan godt glemme. En dag mere, og så er weekend. Så det husker vi lige i morgen. Det husker vi lige i morgen. Skriv det bag øret. Vi ses. Hvad er nu det for noget? Ja, det er jo fordi jeg er over i dig. Jeg er over i den bus. Sorry. Ej, vi laver lige en... Vi faker den alligevel, ikke? Vi faker den. Fake it to make it.